Glædelig molekyledag! Glædelig molekyledag! Nå, Malte. Hvad er der sket? Hvad er der sket, Anton? Alma, hvad er der sket her? Hvad er der sket? August, skal du forklare, hvad der er sket her? Nå, Michelle, hvad er der sket? Gustav, hvad er der sket? Hvad er der foregået? Hvad er der sket, Kusa? Sofie, hvad er der sket? Morten, hvad er der sket? Kim, kan du forklare situationen, for jeg skal have forklaret den for dig. Malte, du forklare din situation. Det er sket, det er, at vi sidder her og laver. Øl-bom. Sådabang, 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 sådabang. I did it again. Oh, baby. Påkalder mig retten til at hæve.